rykker op. Ja. Det kan man vel egentlig også gå ind og pause. Altså pausen, og så ud af skærmen. Okay. Vi er nu gået ind på Story Jumper, og har lavet de første 7 sider. Det man kan starte med, det er, at man kan gå hen på under scener, og så kan man vælge forskellige baggrunde. Og her har vi valgt nogle, der passer lidt til eventyrsgenren. Lige vist, at man trykker simpelthen bare, og så kommer de op. Og så har vi snydt lidt foran og valgt de næste par sider også. Jeg ved ikke, hvordan man går ind der. Yes, og så skal vi så til at opbygge historien. Så vi går herop og vælger vores figurer. Og vi har valgt den her figur. Og hvor det er muligt at hive i siderne for at gøre ham større eller mindre. Nå, nu kører den igen, ja. Og man kan så vælge sin størrelse, og man kan flytte på sin figur ved at hive i ham. Vi stiller ham der. Ja, og så har vi vores lille gris, og hvis man så vil sætte lidt tekst ind, så kan man for eksempel sætte en fin lille tekstboks ind, eller sådan en row ligesom her. Og så kan man igen bare sådan rykke på sin tekstboks, hvor man nu vil have den stående. Og det lige virker. Sådan der. Og så kan man jo så skrive, det kunne være sin eventyrtitel, det kan være, eller man bare starter sin historie med at skrive, der var engang en lille gris. Sådan der, og så videre. Yes. Så er der mulighed for at indsætte den samme figur på næste side, på side 2. Jeg vil trykke på side 2. Sådan der. Og her ser vi så, at grisen er taget på eventyr ind i skoven. Når man går videre, klikker vi herop og kommer videre til side 3 og 4, hvor vi igen kan se, at grisen bliver sat ind. Men her sætter vi også en modstander til grisen. Så vi går ind og ændrer størrelsen først på figurerne. Og placerer dem der, hvor man synes, de skal stå. Hertil kan vi også sætte noget tekst. Hvor man kan beskrive, hvad figurerne siger til hinanden. Ja, og det kan være, at den stykke trold siger noget til grisen. Man kan sætte sådan nogle tekstbokse ind her også, som talebobler, og han kan for eksempel sige, pas på, lille gris, jeg ikke spiser dig. Ja, og igen kan man så rykke og justere, så den passer til sin figur. Der er ekstra funktioner heroppe i hjørnet, hvor man kan vælge, om man vil se 2 billeder, sider af gangen, eller en side af gangen. Man kan også zoome ind på den lille pil ved siden af, hvis man ønsker, at det skal være lidt større på en skærm. Ja, og nu vil vi så prøve at gemme vores lille historie ved at trykke save. Og så gemmer den historien. Efter save-knappen trykker vi på exit. Og her kan vi så se vores lille bog med vores første tekst. Der kan så også skrives en overskrift, og man kan se det første billede, og man kan gå ind og trykke read. Så her kan man skrive, hvem der har skrevet den, eller hvad den lige handler om.
og så bladrer man ved at klikke hernede, kommer vi ind til de 2 første sider, vi har lavet, og 3., 4. side, som vi også har lavet. Man kan vælge hernede at købe sin bog, så kommer den i printet udgave, men ellers kan man også vise den bare her på nettet.